Hvad skriver tekster? Klik på en tekstbox. Skriv teksten. Klik igen på tekstboksen for at redigere teksten. For eksempel farve, skrifttype, størrelse. Man kan også justere størrelse på tekstboksen ved at trække kanterne med musen og venstre klik. For at lave en ny tekstboks, i fanebladet Indsat, vælg tekstbox, placer musen og træk den med venstre klik. I fanebladet Formatere er det andre typografier, der kan gøre teksten mere attraktiv. For at flytte tekstboksen, træk det med musen og venstre klik. For at rotere tekstboksen, klik på den grønne cirkel og drej boksen.